Vi har en navnekonkurrence. Vi skal ind og se biografen, og samtidig så skal vi vise film kl. 18.30. Så jeg vil ikke tage ordet så lang tid. Vi har så de mennesker, som vil holde en tale, har jeg nogle navn på. Er der nogen, der kunne tænke sig at holde en tale, som jeg ikke kender eller har? Så må de komme ind til mig lige om lidt. Vi vil starte med Jette. Faktisk så var det så lidt, der skulle have været til for at redde den. Men der var ikke nogen, der foretog sig noget. Kan vi køre med? Og hvis borgerne i Skanderborg kunne tænke sig at få en biograf igen, så var festivalklubben indstillet på at betale for 300 gamle biografstole og en forfærdelig gammel biografmaskine. Stole. Det var utroligt slet, det var værre, end vi havde forestillet os, fordi de hængte sammen som 2, 3, 4, 5 og 6. Og vi knoklede rundt i lørdag og fik det hele. Og så opsøgte arbejdsgruppen økonomiudvalget for at høre, om kommunen var indstillet på at give en kommunegaranti til at kunne opføre en ny biograf på Søtoften. Og så skete der et eller andet. Fordi sideløbende med, at den her arbejdsgruppe havde ledt efter lokaler osv., der var der jo en anden stor gruppe i byen, som havde arbejdet eller to eller tre etaper, og skal det være i 7,5 millioner stykket eller 10 osv. Og man udskrev en arkitektkonkurrence. Forening op at stå. Den der delvise nye lille arbejdsgruppe var så rundt igen og snakke med biograffolk i andre byer og kigge på vedtægter alle mulige steder fra. Og har arbejdet frem mod den stiftende generalforsamling, som var her i oktober sidste år. Læsset frem til der, hvor vi er nået i dag. Held og lykke til biografbestyrelsen og alle de frivillige med det fortsatte arbejde. Og tillykke med det flotte resultat. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke på alle dem, der nu har købt vores gamle biografstue. Hvad sker der? Vis film alle ugen 7 dage. Tillykke med, at I allerede har erhvervet jer en stor medlemskreds. Tillykke med den energi, I lægger for dagen. Tillykke med, at I får eftertiden sparet. Men det vil også betyde, at mange forskellige hjørner af huset bliver brugt, og mange grupper får kontakt på kryds og tværs med hinanden til gavn og glæde for det liv, der gerne skulle udfolde sig hernede. Interesser til gode set, og der har været mange møder, og vi har slås brav, men vi er blevet enige til sidst om at fordele det på en passende måde, og vi har fået et godt resultat ud af det. Hver fændende her har egentlig forstand på det. Vi havde en konsulent, der kom og besøgte os, og det blev vi faktisk mere forvirret af. Men det endte i hvert fald med, at vi fandt ud af, at vi gerne ville have et firma til at stå for det hele, sådan at der blev noget sammenhæng i det. Det vil sige både lyd og lys. Så vi skulle simpelthen have det bedste. Og i dag, det er jo noget, hvor man har en lyd, der kan, det vi kalder HTX, godkendes rigtigt. Og det er så det, vi har tilstrækt, og det har vi også fået. Nu skal jeg se, hvor langt jeg er kommet med det her. Men vi har valgt dem, fordi de egentlig tilfredsstiller begge dele. Både at vi sidder godt, men altså ikke at vi sidder og halvvejs ligger ned og falder i søvn. Hvad er der at følge op på alle de gode ord, der er faldet? Men åbningen af Park Bio Skanderborg, som det nu hedder, det er en kæmpe begivenhed, som man ser frem til med store, store forventninger. Flaget er hejst, og den store, hvide løber er rullet ud, som I kan se. Det er så ikke til de store, episke fortællinger i det mørke rum, og kriminaldramaerne, der vil navle os til sædet, samt de stærkt bevægede film, der giver tårerne frit løb. Nu skal der festes med manér. Hvem har gjort sig fortjent til dette års meget eftertragtede KFA? Oscar-statuetten.
deres fremragende præstationer i Kortene Blæsten. Og vi har Richard Burton og Elisabeth Taylor fra Kleopatra. Med begge Trylleband, deres publikum med deres store karakterrolle i Tomorrow Never Dies. Og som hans modspil har vi den seks og altid kamptrænede Cecilia Thompson. Vi har lige læst fra en meget berømt og berygtet film, Frankenstein Monster, Boris Karloff til stede. Så mangler vi bare den berømte kuvert. Ja. Og vinderen er Jette Engelbrecht. Jeg er vant til den anden tid, vi rykker midt over. Den nye scene er Skanderborgs Biografforening, den forening, der er i øjeblikket har den største fællesmæssige fremgang i Skanderborg. Er nogen, jeg skal hente et glas rødvin til? Hej! Fordi det er ikke så godt med ham lige i dag, fordi han er sådan lidt... Ja. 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 Det skulle da over til Claus. Hej. Au. Han er ikke dig. Til hedder. Han er åbnet af Parkview. Det skulle lige kigge, ja. Hej, Tjap. Ja, bare fordi filmen den springer en 3-4 gange inden for de første 10 minutter, og reklamerne vender på hovedet og sådan noget. Det skal I sgu ikke være ked af. Sådan går det. Og de kæmmer, der lyser der. Nå, jamen så går jeg også. Tak. Lidt goodness-test. Med et glas over, med et glas sådan der. Hvad tror du, det var? Det kan man sagtens. Det er faktisk sidst. Nå, Øyvind. Det her. Bortset fra det. Thank you.
Fordi... Vil du hente Anne Jensen på 8 år og mor Susanne? TV-narkomaner. Rigtig.